velkommen til Saske her. Vi har ham, og så har vi... Kølig af mig. Ja, og så har vi lige Tjalfe her. Så om jeg også hedder vi Tjalfe og Kølis Køkken. I dag skal vi fandme lave noget mad. Altså, vi skal lave en dejlig rugbrødsmad. Sådan er det. Så vi tager lige hul på varmen her, og masser af pålæg her, og alt skal have på lige. Så har vi noget rullepølse. Det skal være masser af smør. Det er så ligegyldigt. Det putter vi ovenpå. Skal vi også? Skal vi? Det er da fint nok. Noget smør ovenpå. Vi skal lidt italiensk salat også. Skal vi ikke? Jo. Og jeg siger lige... Ej, det synes jeg ikke, vi skal. Jeg siger lige, at bagefter så er det kameramanden Krølle og Saske herovre, der skal smage på det. Så jeg synes ikke lige, vi skal smage på varerne. Så vi tager kajsalat på selvfølgelig. Vi skal da... Hvad det her? Hvad det satan? Fy for helvede. Og til sidst skal vi også lige have et italiensk slag på, synes jeg da. Nej, det synes jeg ikke. Jeg er ikke italiensk. Synes jeg, vi skal have noget der pikant ost på. Ja, vi skal. Hallo, I ved godt, at jeg er kredsen i forvejen, ikke også? Vi skal have noget pikant også, du ved. Nej. Du er i gang med på kanalen, ikke også, Ja, Krølle? fint. Så skal du også spise maden. Okay. Fuck, der er meget på. Var det det? Skal vi have mere? Nej, det er fint. Så tager vi lige et nærbillede af maden her. Fornemt. God appetit. God appetit. Goddag. Goddags. Så er det Saske og Krølle her. Ja. Og de skal smage nogle mad. Rigtig lækker. Så kom i gang. Rullepøls. Hvad fanden laver man? Og god. Og det er snilt anbefales derhjemme. Serveret med en squash. Den er fandme god. Fuck kajsalat, det smager luk. Æd det, Kalle. Nej. Krølle. Jeg har smagt det. Hvad fanden?